I Mastersløbet, der vil vi gerne se Holstebro Lemvig herinde, Aarhus Roklub og Roklubben Furesø nummer 6. Ude på søen, der ligger Junior D. Drengene er klar til start i singleskolder på bane 1. Hadsund, Tobias Grøn. Og igen Hadsund dreng, Mikkel Gregersen. Thomas Knudsen på bane 3. Så er der Holstebro dreng, Christoffer Kvist Nielsen. Sorø, Mike Petersen. Og Hadsund, Niklas Petersen. Så er starten gået derude. Det er drenge op til 12 år.